Men altså, inklusionsreformen, det var en spareøvelse. Altså, det er det, der står tilbage. Man skulle spare penge på det specialiserede område, og så lavede man inklusionsreformen, og så startede man med at spare alle de her penge i den her reform, og bagefter så puttede man en masse fint glitret papir udenpå, der hed inklusion og en masse fine plusord. Men bottom line, det var en spareøvelse, desværre på de allermest udsatte. Nu er der ingen, der faktisk får noget ud af det. Altså hverken dem, som er socialt udsatte, de får ikke den opbakning og opmærksomhed, de skal have. Omvendt det, man kunne kalde sig normale skoleeleverne, de får heller ikke den undervisning, de skal have, fordi at, der er en lærer, der skal hele tiden holde øje med de der rødder nede på bagerste række, ikke? Alle mine lærere og pædagoger gjorde det. Tog mig med på ture, tog mig med hjem, åbnede deres døre og familie for mig, gik ud over deres professionelle roller og gav noget af sig selv som mennesker, opbyggede en personlig relation til mig. De ville mig, også når jeg var grænseoverskridende og grov. De så den dreng, der gemte sig inde bag facaderne og forsvarsmekanismerne. Det gjorde hele forskellen for mig.